Hvis du vil pakke dine ting ind i andet end plastik, for eksempel være lidt miljøvenlig, så har vi en lille smart maskine her. Som nemt og miljørigtigt pakker din job ind. Her var det nogle postkort. Det kunne selvfølgelig også være visitkort. Lille stopper her er ikke bare for at holde tingene på plads. Så du placerer dem bare her, trykker på kernen. Maskinen gør klar til næste. Miljørigtigt og billigere end en plastikæske.